Hej, velkommen til Bispebjerg Bokseklubs officielle Facebook-side. Mit navn er Hardeep Dhanjal, og jeg er motivations-mental coach her i Bispebjerg Bokseklub. Som I kan se her bag mig, der har vi logoet for Bispebjerg Bokseklub, og som I kan se, så har vi eksisteret siden 1949. Og vi er i gang med en ny proces. Vi har fået fat i cheftræner Brian Lenz, som i dag styrer al boksetræning hernede i Bispebjerg Bokseklub. For jer, der ikke kender Brian Lenz, der kan jeg fortælle jer, at han er en af de mest succesfulde danske amatørboksere med næsten 200 kampe. Han har 7 danske mesterskaber, nordiske mesterskaber. Han har deltaget i OL i Barcelona i 1992, og han har været rangeret som nummer 9 i hele verden. Han har mødt boksere som Svend Otke, Henry Maske og mange andre utrolige boksere, som er kendte rundt omkring i verden. Brian Lenz' opgave er at få det bedste ud af vores boksere, og det gør han med al den erfaring, han selv har. Og han har hyret mig til at få alle kampboksere op på det næste mentale niveau. Og det, som vi også gerne vil sige, det er, at selvom du ikke er bokser, men at du bare måske gerne vil i form, så er du selvfølgelig også velkommen til at komme på vores motionshold, som vi også har hernede, og der får man også en rigtig god træning. Til alle kampboksere, til alle dem, der har lyst til at komme i kamp, og som måske ikke lige ved, hvor de skal bokse henne, så er I hvert fald velkommen her. Men vi forventer, at I har disciplin. Vi forventer, at I er villige til at lytte, og vi forventer, at I vil give jer selv mere, end I nogensinde har gjort før. Fordi vi vil gerne presse jer til et nyt niveau. Vi vil gerne udvikle jer hernede. Og I er altid velkommen, og vi garanterer, at vi giver alt af os selv, men vi forventer det samme af jer. Vi vil gøre jer bedre boksere, end I nogensinde har været før. I er i hvert fald velkommen hernede i Bispebjerg Bokseklub og få en prøveteam, og så kan I selv vurdere bagefter. Vi ses. Ha' det rigtig godt og pas godt på jer selv. Støt boksning i Danmark.